underværk er kendetegnet ved striben. Som så mange andre undertøjsmærker, de har deres hvide, som er deres basisundertøj. Så er det her basisundertøjet for underværk. Jeg kender en fyr, der hedder Bent, der er direktør på en trikotagefabrik i Ikast. Og jeg var ude og besøge ham, og så fik jeg lov til at gå rundt på fabrikken, og så fandt jeg op på loftet, helt inde i et hjørne, der fandt jeg sådan noget gammelt, originalt 70'er undertøj i original pose. Jeg sagde, det er simpelthen bare for fedt, det her. Det bliver vi nødt til at finde frem igen. Og jeg tog det ud af poserne, og elastikken var bare som ny. Altså, det har ligget op på det loft i 40 år. Især fra 70'erne af, der kan man genkende den her t-shirt, som jo går lidt højere op i kraven, og som har lidt længere ærmer på. Der var ikke deciderede skitser, altså det var prøver, der lå op på færdige styles i poserne, fuldstændig som man kan købe dem i dag. Og det var så på den tanktop, der er en t-shirt og underbukser. Det var det, som der lå op på loftet. Og så har jeg så selv tilføjet en heldragt og lange underbukser og en langærmet t-shirt. Det er bomuld, 100% bomuld, og så er det stofbetrukne knapper. Jeg har forsøgt at holde det så originalt som muligt i forhold til de gamle prøver, fordi kvaliteten simpelthen var så fantastisk. Jeg ville jo synes, at en fyr i det her undertøj, hvis han havde et helt sæt og kom i det, så ville det jo bare være så fedt.